sagde nemlig, det står også til Herning. Og med Mogens Lykketoft på vej ud af døren, der håber jeg, at jeg i virkeligheden kan glæde ham og mange andre med at fortælle lige i forlængelse af hans, det kom lige til mig, at vi i øjeblikket er ved at forberede og omlægge hele vores bybusnet og betjening fra dieselbusser til brintbusser. Så det er sådan et lille skridt på den lokale i den rigtige retning. Det var ikke det, jeg skulle sige om. Det, jeg skulle sige om, det er, at I skal til Herning næste år. I går, der havde I lejlighed til at høre vores bibliotekschef, Pernille Schaltz, fortælle i lyntempo og med billeder bagved om udviklingen af det nye bibliotek i bymidten, som har givet boost til hele vores biblioteksvæsen, men også til bymidten og til det, som biblioteker strategisk indgår i vores kommuner, nemlig udviklingen af vores samlede udsætnings, kulturpolitik osv. Det havde jeg også selv lejlighed til at sige på ord om, så det vil jeg ikke bruge mange flere sekunder på nu. Mange af jer har faktisk allerede været gæster i det nye bibliotek, ved jeg jo. Men der er også mange af jer, der ikke har været det endnu. Og alene det er grund nok til at komme til Herning næste år, når Danmarks Biblioteksforening har besluttet sig for, at det næste topmøde skal være i Herning. Det er vi lykkelige for, at Danmarks Biblioteksforening har besluttet. Og det er vi, fordi vi i virkeligheden er helt vilde med at få gæster. Vi har rigtig mange gæster hver eneste år i mange sammenhænge. Alene i det, der hedder MTH, har vi 1 million gæster om året. Og de skal alle sammen betjene sig og have det godt og tage derfra med en oplevelse af, at det var noget af det bedste, der var sket for dem undervejs. Og det, jeg nu vil love jer, det er, at når I kommer til Herning næste år, så vil I tage derfra, når I er til Danmarks Biblioteksforenings topmøder og sige, det her lige været noget af det bedste, vi nogensinde har været udsat for. Det er jo herligt, at I allerede nu kan glæde jer til det. Og så skal jeg bare lige sige, I er slet ikke nok her til at fylde op. Vi har masser af faciliteter, hvor vi kan være mange flere. Og der er jo været et valg i mellemtiden, så derfor vil jeg sige til alle jer, der er udvalgsformænd eller forkvinder næste år, sørg nu for at få hele det politiske udvalg med til den oplevelse, det er at være på Danmarks Biblioteksforenings topmøde, fordi der bliver man beriget hver eneste gang. Sørg nu at få dem med. Og hvis det ikke... Hvis man ikke er opmærksom på det den vej rundt politisk, og der måske er noget personsammenfald, der gør, at man ikke lige har gesandten parat der til at få udvalget med, så er det jo bibliotekschefernes opgave at sørge for at få fortalt deres udvalg, at nu skal de afsted. Og sørge for at komme afsted med deres stab også selv, så vi bliver rigtig mange og får den der helt fantastiske oplevelse, når jeg kommer til Herning. Så tak for det. Jeg håber, at I ser det.